Kræftens Bekæmpelse er støttet af Bente. Mikroskopet og Fabians fantastiske forskerhjerne er støttet af Bente. Sammen med flere hundrede kollegaer arbejder han med banebrydende kræftforskning. På grund af Bente. Det er også Bente, der sørger for, at vores psykolog Stine på Kræftlinjen kan tage telefonen. Og takket være Bente er der hjælp til at rejse sig igen. Kræftens Bekæmpelse arbejder med livreddende forskning og forebyggelse. Og vi kæmper for, at ingen skal stå alene med kræft. Tak, Bente og alle jer, der gør det hele muligt. Sammen er vi Kræftens Bekæmpelse.